Et af dem, det er, at det er bare vigtigt, hvis man for eksempel mangler en god historie i sit liv, så kan man altid gå ind på et brunt værtshus sidst på eftermiddagen mellem 4 og 6, mens stamkunderne stadig er der, og inden det festlige ungdomspublikum kommer. Der er altid garanti for en god historie. Da jeg var ung, spillede jeg en del på barer og værtshuse, men primært i Odense faktisk, hvor jeg boede en gang, til dels bor stadigvæk. Og der var jeg inde en eftermiddag og sætte min guitar hertil, fordi jeg skulle spille om aftenen. Så gik jeg op i baren, da jeg havde sat den til, og jeg fik faktisk en kop kaffe. Og der faldt jeg snak med en mand med glasøjne, der var halvfuld, men ikke fuld, halvfuld, på omkring 50 år. Og han begyndte at snakke om sit ægteskab, som ikke gik så godt. Og han vidste ikke, hvordan det var ledes. Og jeg sagde, jeg ved jo ikke noget, jeg er 22 år, altså jeg er dum som en dør, altså hvad tænker I at gøre? Så sagde han, jamen det ved jeg, det vidste han heller ikke, men konen havde foreslået, at de tog en weekendtur til Paris sammen og fik passet børnene, som ligesom prøve at mærke hinanden igen. Og det lød jo helt rigtigt. Så sagde jeg også til ham, det lyder det rigtigt nok. Og så sagde han til mig, og jeg glemmer det aldrig. Så kiggede han på mig, og så sagde han, det er sikkert en god idé. Men jeg tror ikke, hun gider med mig dernede. Jeg synes, det gjorde så ondt i mig, og den har siddet i mig lige siden den historie. Den er en ganske lille historie. Men det lærte mig, at jeg synes ikke, man skal gøre ting på skrømt. Man skal ikke snyde folk. Man skal ikke love noget, man ikke kan holde. Slet ikke, når man snakker følelser. Så skal man være ordentlig. Og jeg har aldrig hørt, hvordan det gik på den. Jeg kender jo ikke manden. Jeg har aldrig hørt, hvordan det gik på den Paris-tur. Jeg håber, det går dem godt. De er jo gamle i dag. Men jeg har tænkt på ham altid, og da jeg skulle lave sange til den her plade her, der tænkte jeg, det tror jeg, vi skal sang om. Og det har jeg gjort, og den hedder Drømmerejsen. Thank you.
Sætter lidt om kærlighedskvaler.